Det havde været en stille morgen på Stivart. Den sagte lyd fra det upåklagelige ventilationssystem summede skrækkende i gangen, og synes på ingen måde påvirke de to lægers stille, dog febrilske kratte noter ned efter samtalen med Roar S.B. Heinrich, og mens stabel på stabel af diagnoseskemaer og ansøgninger om livsnødvendige undersøgelser blev høvlet igennem, voksede antallet af nedslidte kuglepinde langsomt, men stødt op omkring benene på de to læger, og efterlod gulvet på 0-1 som et knasende blåt kaotisk landskab af plastik. Lægerne havde arbejdet fra mandagens lyse morgen til nu, og var ude for at se grå, trætte, og jeg lægger lige dette modemagasin i dine poser under øjnene. Lad bare kaffen trække lidt længere. Jeg kan ikke mere nu-agtigt hænderskælvende trætte. Men nu, omsider. Nu var den første af 68 formularer vedrørende ansøgning om indlæggelse på enestue, med tilhørende lagerrum og tilladelse med henblik på opmagasinering og forarbejdning af glukose i alverdens afskygninger endelig skrevet færdig. Roar S.B. Heinrich, vi har en aftale. Godmorgen, Dr. Heinrich. De er ventet på afdeling 08. Døren svang op, og med et indforstået nik til vagten rullede Roar og søn ind på Stivart.